Missade han Erke? Ja, det är öl mot dig. Ja, nej. Det finns mina kärringar. Bara bättre riktigt jävla. Ja. Det är för här i Lino. Hvad var din anden bud? Hvad siger du? Hvad var din anden bud? Det vil jeg gerne høre. En spæring. Nå, ja. Stor spæring. Ja. Hvad ved jeg? Det var faktisk meget godt bud. Nå.
Det var ikke det. Pas lige på der. Hold. Det der med hanevogne der, det fisk for mig, den der. Jeg kan sige, det godt sige, det er trailer på, men det er altså. Det er det, der kører. Vi kører alle sammen, dem er 10 vogne. Nej, det er... Nej, ikke alle sammen. Rolig, jeg er ved at snakke. Thank you.
Det er jo selvfølgelig krydsning. Vi har skidt dobbeltdækker derude på strækningen. Det er sådan en typisk Jens-ting. Det kan han godt lide. Det er sådan noget. Nick Bier, Jens Sondern, Jens Ehlers. Okay. Der er sådan en typisk. Ja, der er der gesamte Fahrplan koncept auf eine Ding gebaut. Als erstes hat han gesagt, die, der Zug und der Gegenzug musste ich genau da treffen. Und der Rest ist eigentlich nur so, außenrum. Ja, du mener ikke, de skal mixes, jo? Nej, men jeg kan må godt lide, at det er Jan Aude, der har svinet dem der til. Han får min gang. Altså, det er... Han får min gang. Det er sådan set meget pænt lavet. Hvem har han fået til det? Ja, jeg tror, det er en hans døtre. Nå, det må, ja, det må det være. Hun er ret skarp med en farvebjørn. Ja. Prøv lige, jeg skal huske at sige til Jan. Den der udenomlagt, hvad er den en? Den er ikke åben for brug. Om den der drej? Så må du have hånden ned under. Den er jo fat i pilskaden. Hvad kan man have? Nej, det er ikke noget. Sådan til vand. Det er jo... Hvor man skal have fået til en pilskaden, hvis det er også. Det er jo drej, sikkert. Jens, yeah. Can I get the local in, yet in the northern, nay, southern? Nej, men hvis nu du kører ned igennem fire. Så kan det gå. Ja. Vi håber, den kan være der. Ja. Thank you.
Jeg sagde én og ikke ét. Hvad skal vi? Vi skal have 66 og ikke? Søren, vi skal også have en 189'er til vores trailertog herfra og så sydpå. Nå, det er der udgår herfra, ja. Ved du hvad, lad mig køre med den her TX-maskine derovre. Jeg skal til den signaler. Ja. Blander vi sprogene. Ja. Men det går godt. Ja, ikke? Så lang tid vi taler om jernbanen, så ved vi nok, hvad det drejer sig. Jo, altså man har jo... Jeg skal tænke lidt. Det kan jeg godt vende tilbage igen. Thank you.
Når vi er færdige med ellen på Søbylund, så kan vi godt lave lidt af det her. Det kører da meget bekendt. Mm. Er det bare noget signal, der sådan er sådan lidt bag? Ja, men ikke ret måde. Nej, vel? Det er noget, der skal ikke engang bare sættes til, altså. Det er faktisk for lidt, det der fik til betalt. Ja. Der er en grund til, at jeg har... Der er en grund til, at jeg sætter lyd på alle de der film, jeg laver. Det er simpelthen bare for tæt, når det kommer underligt. Hej mor! Hvor er det henne? Ja. Godt, du må godt gå ind og lave en prøveopfyring. Nå ja. Har du noget twist? Eller bare en lomme ud? Sådan en navlefnuler. Skal vi syre den af? Ja, hvis den kan brændes af på den der p-maskine. Bare et på resten af dåret. Hvad er det? Ja. Ej. Gud, jeg kunne gælde nu, jeg var med i det der spor derinde. Det er lort. Åh, oh, kom der venstre på. Er vi lort? Top 100 SKB Teletop i moment. Er det en gummibøl?